Hej så alle sammen og velkommen til den her video. I dag så skal jeg lave en Follow Me Around in One Day. Ja! Og jeg glæder mig rigtig meget til i dag, fordi i dag så skal jeg til Lillebæk-koncert, og jeg skal i skole. Men jeg tænker, at jeg gider at lave et Follow Me Around in One Day, fordi så kan jeg ligesom komme lidt med i skole, og ikke komme lidt med til Lillebæk-koncert, og det tænker jeg, at det kunne være meget sjovt at gøre det, fordi altså, de kører over sådan på et andet land og sådan noget, så altså det var faktisk derfor, jeg skal med i Jackson. Altså jeg er jo ikke fan af Little Mix på samme måde, som jeg er af City Boys. Men stadigvæk, så kommer de fra et andet sted og sådan noget, og det er en fødselsdagsgave, så det bliver mega spændende det her. Så jeg tænkte egentlig bare, at jeg gad at tage med på den her dag, hvis I nu godt kunne lide det her. Jeg har jo lavet det med City Boys blog før. Så tænker jeg, at jeg måske vil lave det til en slags serie eller sådan noget i den stil. Så det må I godt lige like den her video, eller måske skrive det i kommentaren til mig, så jeg ligesom ved det, hvis jeg skal til flere koncerter. Om jeg skal vlogge, eller lade være, fordi jeg kender nogen, der siger, at det vil rigtig godt have, at jeg vlogger, så der er bare andre, de er bare sådan lidt ligeglade. Så jeg tænker, at jeg ikke lige kan skrive det, eller sådan noget i den stil, så ja, det vil se egentlig. Hej Nadjas blog. Jeg synes... Vlog. Hej Nadjas vlog. Jeg håber, at I synes, den er god, fordi Nadja, hun er bare en fantastisk god YouTuber. Så har vi lige haft hjemmekunskab, og vi lavede pandekager. Ja. Og Julie synes, at det er mega pinligt, men vi har egentlig bare frikvarter lige nu, så yes. Det er Laupet og Helledin. Og ja, det her det er sommerskole. Der er sådan nogle malerier. Og ham der, han har slået sit knæ. Har jeg sagt mig. Og Laupet, han vil gerne vlogge, men I må ikke. Så skal I lige se. Lidt grådbander. Og så er jeg i gang med at spise. Det er Christoffer, sig hej til YouTube. Det er Nadjas profil. Nadja. Sig noget. Hej. Og så er det der rødskuret i Bryllupsgården. Er du glad? Yes. Og så er Nadja lige herinde. Så lige der. Så skal vi herned. Så går vi her. Ja! Hernede, der har vi sløjt. Og det var gamle klasselokaler. Også hallen. Og der er billedkøb. Nå, det var sgu til. Jeg vlogger! Vlogger du? Ja. Filmer du lige nu? Ja. Okay. Det er Nadjas lækreste pige. Det er mig og Nadja, der er de lækreste. Tag et sødt kæreste. Nå, det er mig og Nadja, der er de lækreste. Men vi er ikke kærester endnu. Kommenter. Hvad skal han kommentere? Maja, prøv at se, vi laver lidt her, ja. Vi går snart. Kommenter ind på Snapchat. Nej, hej. Hvis mig og Fræk, de er frække. Kommenter. Kom nu videre. Ja. Jeg er kommet hjem fra skole, og jeg står lige ude på badeværelset. Jeg skal til i bad, fordi om cirka en halv time, tror jeg, hvad er klokken nu? Den er 7:03. En time, cirka 45 minutter, så kommer min mor hjem, og så skal vi så køre ud til Camilla, ud på en skole, fordi de er i gang med et eller andet bod, mener jeg. De skulle i hvert fald lave et eller andet, som først er færdigt ved 4 tid, så vi skal bare derud, og jeg skal gøre mig klar nu. Så jeg glæder mig. Så nu sidder vi i bilen, og Camilla, hun er kommet med. Og vi sidder på vej til et Little Mix-koncert nu, så vi glæder os. Det er godt nok ikke så godt vejr, men det går nok. Det går nok.
Won't you stay with me? 'Cause you're all I need. And they get to take you, 'cause wings are made to Repeat after me. When all is lost, and love is tragic, cast a spell. It's called black magic. koncerten færdig, og det var mega god. Det var virkelig fantastisk. Ja. Så, de lavede et fantastisk show og danser og alt muligt. Og, ja. Og det var sjovt og sådan noget. Så. God koncert. Så nu er jeg kommet hjem fra Lillemix-koncerten, og klokken den er cirka midnat, tror jeg. Ja, skole i morgen og det hele. Det var en helt vildt fantastisk koncert. Altså, wow, det var virkelig fantastisk. De overraskede mig psyko meget. Altså, hun havde følelser i den ene, så det var sådan lidt special i det. Og altså, det var en virkelig fed dag også. Ej, ja. Fantastisk koncert, og jeg elsker at lave det her. Jeg elsker at lave de her koncertvlog. Jeg synes, det er hyggeligt, fordi så kan jeg ligesom, når det sådan er gået noget tid, kan jeg ligesom se dem igen, og ligesom få den her følelse af, hvordan det faktisk var at have set i hver til den her koncert.
Men altså, nu skal jeg egentlig bare i seng. Jeg er sådan, måske lidt smadret i det. I morgen skal jeg i skole. Jeg skal op klokken lort om morgenen i morgen, fordi jeg skal i skole. Så det vil være luksus. Ja, men jeg håber egentlig rigtig meget bare, I vil like den her video. Hvis I kunne lide den, kommenter eller abonner. Og så, hvis I kunne tænke jer at se det mere til mit liv, så hedder jeg Nadia Slot Alvested. Og så håber jeg egentlig bare rigtig meget, at vi ses i min næste video. Hej hej!